Hej. Hej, i to sekunder, for lige at høre. Hvor mange tusind flygtninge, der dør? Hej, i to sekunder, for lige at høre noget. Goddag. Flygtninge. Jordan. Har du 2 minutter til at høre lidt om nu? Hej, i et par minutter til, jeg kan fortælle jer lidt om flygtninge. Hej. Jeg hører på... Hej. Ved du godt, hvor mange tusind flygtninge, der dør? For at høre... Nie mamy czasu. Poproszamy. Okay. Hey, må jeg lige snakke med dig? Ved du hvad? Det må du faktisk ikke. Kom nu, det tager kun 2 sekunder. Du, jeg ved begge to udmærket godt, at det ikke tager 2 sekunder. Det bare... Prøv lige at høre. Jeg har hverken tid eller lyst til at stå her og blive fyldt med dit empatiske socialistpis. Fuck dig og alt, hvad du står for. Fuck din masse røv. Jamen, og så skældte hun mig bare ud for fuldens sky. Altså, hvorfor kunne hun ikke bare sige pænt nej tak og gå videre? Jeg ved det sgu ikke, mand. Hendes reaktion virker totalt overdrevet. Ja, og det var ikke engang, fordi hun var sådan et skinhead eller sådan noget. Det var bare en tøs. Ja, det der er mega sært. Altså, det skal du nok vente til. Ja, men altså, så igen. Du ved, at danskerne elsker at blive stoppet og rane folk på gaden. Hold din kæft, mand. Og de elsker endnu mere, når du beder om at skrive under på noget. Ja, den er god med dig, mand. Men var hun i mindste lækker? Ja, altså, hende fra gågaden. Nej, eller... Det ved jeg ikke. Altså, jeg var pisse sur, mand. Det tænkte jeg sgu da ikke over. Men come on. Men så skal du mega sød. Du skal slet ikke begynde på det der. Ej. Ej, fuck you, mand. Hvad så? Hun er her. Mener du det? Nej, stop med at kigge, mand. Ej, fuck dig. Selvfølgelig kigger jeg. Du kan bare lade være selv. Kender du dem, eller? Jeg kender hende Sofie lige vinket til. Hende anden har jeg aldrig set før. Fuck, er chancerne alligevel, mand. Ja. Verden er lille, og Fyn er sgu endnu mindre. Jeg har faktisk stalket hende Sofie på Facebook, for at det ikke skal være løgn. Ej. Jeg tror ikke, jeg har en chance. Det kan godt være, du har en chance. Spørgsmålet er så, om det er værd at tage den. Jeg går ud og ryger en smøg, så kan du tænke lidt over den imens. Hey, har du Tuborg Rå? Nej, jeg har kun Harbo desværre. Kan give mig sådan en? Nå, du sidder rigtig der og spiller uskyldig, hva'? Måske bare, hvad har? Har du allerede glemt mig? Behandler du bare alle folk sammen, eller hvad? Prøv at sidde, jeg går sgu da ikke og holder regnskab over, hvem jeg har været sammen med. Du råbte af mig ude på gaden tidligere. Prøv at sidde, jeg behøver overhovedet ikke at forklare mig over for dig. Det er et frit land, vi lever i, og jeg må sige, hvad jeg vil. Men for at det ikke skal være løgn, så tror jeg svært, at vi to vi hænger på hinanden næste stykke tid. Fuck sake. Nå, jeg kan i hvert fald ikke sidde her og lave ingenting. Så skal vi spille Maja? Så går du ud på uni, eller? Mm. Jeg er med at uddanne mig til pædagog. Det er derovre. Så hvor kender du Sofia? Stil nu for helvede bare det spørgsmål, du i virkeligheden har lyst til at stille. Hvad er det, du har imod facer? Jeg synes, I er så skide irriterende. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at gå på gaden i fred? Fordi der sker nogle helt sindssyge ting ude i verden, som jeg synes, at folk har brug for at vide noget om. Det kan drage mig en høblomst. Jeg synes der sker nok ting herhjemme, man skal bekymre sig om i forvejen. Og mig og i øvrigt. Nu kan jeg ikke se, hvor du slog din spade. Fuck dig. Spiller vi noget andet? Når du siger, at du bekymrer dig om ting herhjemme, hvad mener du så? Jeg mener bare, at vi bør hjælpe vores egne. For vi hjælper alle mulige andre. Nå, så... Altså, hjælpe vores egne, eller... Hvordan gør du det? Jeg kunne altid huske forbi. Yeah, right. Det er sgu rigtig nok.
Hvis ikke det var fordi, du var facer mig, kan godt have set min samling. Så du mener altså ikke, at vi kan hjælpe folk både herhjemme og i andre lande? Det ved jeg jo godt, vi kan. Jeg synes bare, det er forfærdeligt konstant at blive konfronteret med de ting, der foregår rundt omkring i resten af verden. Men jeg synes ikke, at jeg sådan konfronterer dig med det. Men det gør du jo. Hvis du formåede at stoppe mig på gaden, så har du fortalt mig om aktivister, der bliver stemplet som terrorister, og studerende, der bliver bortført, og journalister, der bliver hakket småstykker. Tager jeg fejl? Nej, det gør du som sådan ikke. Nej, altså nogle gange så bliver det sgu bare for meget. Man kan ikke holde til at høre så mange dårlige historier. Men de historier handler jo om håb og om, hvordan vi virkelig kan gøre noget for folk i andre lande. Men jeg kan godt forstå, at det kan virke sådan lidt uhåndgribeligt til tider. Ja, så er det alligevel lidt lettere at relatere til en hjemløs en eller anden måde. Ja, de har i hvert fald aldrig fået bombet deres lokum. eller. Du siger. Love is only true in fairy tales. Meant for someone else, but not for me. Our love was out to get me. That's the way it seemed. Disappointment haunted all my dreams. Then I saw her face. Now I'm a believer. Now her trace. Hvor jeg smadrede, mand. Ja, samme her. Jeg tror aldrig, jeg har spillet så meget klods med jer før. Ved du egentlig, hvad klokken er? Den er 5 eller sådan noget. Det var ikke helt sådan her, jeg havde forestillet mig aften. Den ville folde sig ud. Altså, da jeg så dig og din veninde første gang. Fuck, mand. Vi skal hjem nu. Hvad? Nej. Min far, han er om 2 minutter. Vi skal hjem nu. Nej, hey, vent lige. Det. Hey, dude. Har du set Sofia? Fuck. Hvor kunne jeg egentlig godt en durm lige nu. Hey. Vil I ikke have lift ind til byen?